Sammen med min ven Oliver. Sig hej, Oliver. Jeg er lige så stor som dig. Fuck dig. Jeg er næsten højere end dig. Oh my god, man. Fuck, du lille, hvis det er. Du ligner sådan et legetøj for mig. Jo. Jeg ligner bare sådan en kæmpe. Bong. Fuck, det ser dumt ud. Fejl. Epic fejl. Vi skal tage hen til... Vi skal hen til Winter... et eller andet. Wintergasp. North End Locations. Wintergasp. Ej. Gasp. Jeg siger til jer, så det er gasp. Det er fordi, at der i nærheden, der kan man få Green Potion Drake. Og så kan du få Green Potion Drake. Er du glad? Yeah! Jeg skal lige hurtigt se noget. Jeg skal lige se, hvor det er henne. Okay, vi er i Wintergasp. Så er det i Solars basin, vi skal hen. Vi tager... Kan vi godt flyve her? Jeg tjekker... Nej, fik du bordet? Jeg venter på dig her så. Hvor mange penge har du egentlig? Må jeg ikke lige få nogen? Det er bare fordi, at jeg mangler nogen. Det er bare fordi, at jeg skal have vinterflyvning, så jeg kan flyve herover. Nej, det koster 5.000. Nej, det er sgu da højere flying, det koster det. Nej. Jeg tror sætte det op i det sådan noget. Det har altid været sættet op. Det er bare fordi, at det nogle gange, så er der en fail ved det. Vi kan lige se på det hen ved lufthavnen, når du kommer ind igen, ikke også? Okay. Så er du også en god ven, så har du stadig 20.000. Nej. Okay, det er det samme. Tak. Jeg kommer lige om lidt, bare blive her, ikke? Så kommer jeg som den der uartige dreng i tv. Jeg er ikke i tv. Nej, du er ikke på tv. Du er i YouTube. Nå jo, forresten, ham drengen, som vi taler med, han er faktisk, ham som der er med på den kanal, der hedder Oh My Gamer. Hedder han ikke det? Oh My Gamers? Jo, Oh My Gamers. Ja, det er det samme. Ja. Jeg kender ham så, fordi ham har jeg faktisk kendt før de lavede kanalen, ikke rigtigt? Ja, sådan altså. Som sådan en mærkelig person. Jo, man. Jo. Okay, du har lidt fedt det her. Fordi jeg fik 5.000, ikke? Og så fik jeg alle flyvningerne. Lad mig tjekke, hvor mange tusind jeg har tilbage. Jeg har 112 kroner. Det passer også fint, så har du også betalt mig af, fordi jeg har jo givet dig en masse penge. I starten, kan du huske det? Jeg gav dig jo alle de der fucking penge. Uden for nogen fucking grund. Men nu kan jeg i hvert fald flyve over ved jer. Jeg er derhenne. Jeg tager. Ej, seriøst, kom nu bare. Okay, nu skal jeg lige se, hvor vi skal hen. Jeg skal lige have kort frem. Godt. Jeg venter lige heroppe. Godt. Bare følg efter mig. Ja, jeg er på vej derhen. Fuck, jeg er hurtig i forhold til dig. Hvad gør du? Ja, jeg rører tilbage. Til hvad? Kender du ikke det, når man rører tilbage? Jo, det kan man godt. Det er lige fint. Når jeg er ved at starte en dansk skill, vil du med? Ja tak.
Jeg har ikke lavet nogen på den her, det har jeg faktisk ventet på, at jeg skulle. Men det har jeg aldrig haft tid til, fordi jeg skulle have lavet alt det der lort for mine venner. Og ja, så havde jeg sgu ikke rigtig noget tid til det, så det passer fint nok. Ja, jeg skal lige finde ud af, hvor der jeg skal hen. Det er hen ved sådan en flyvestation lige herhenne. Du kan jo bare kigge på kortet, hvor det er, jeg er, så. Ja, du skal lige vente på mig, så når jeg er med, så kan jeg invitere. Jamen, jeg skal lige hurtigt se, hvor det er, jeg skal hen. Jeg skal gå lidt. Hvad skal du da? Jeg skal. Skal du i seng, eller? Ja. Nå, lort. Nej, det skal lige sige her på noget. Ja, jamen, det ved de garanteret godt. De kender jo garanteret godt din Minecraft-kanal, eller hvad fanden det hedder, ikke? Det er sgu det samme. Jeg har fundet legepladsen, du kan bare komme herhen. Jeg tjekker lige, om jeg kan få hendes mission. Det er ikke en. Jeg bare stille lige nu. Nej, ikke for mig. Jeg bevæger mig. Hallo, jeg har fået. Det kan godt, du bare så du ved, det kan altså godt tage lidt tid for os at klare missionen. Det er fordi, jeg lige skal have fjernet noget i min inventory. Jeg skal også lige her. Den første mission, den skal man bare tage, og så skal man aflevere den igen. Lidt bøsagtigt, synes jeg faktisk. De vil sige ligesom dig, eller hvad? Nej, Hvor er du bare ond? det ved jeg godt. Hvor du kan lide det. You like it, come on, come on. Jeg skal lige se, hvad man kan få ham her. Og flying trainer. Fuck, det koster 4.000 for det. Det koster 4.000 for at få det fucking dyr. Ja. Det kan godt være, at det ikke er den grønne, ikke? Men det er lige meget. Det er bare en af dem, der du vil have, ikke? Ja, så kan jeg ikke få den. Jeg løber ud og drukner mig selv, fordi jeg ikke kan få den. Ej. Hvad skal vi så? Skal vi? Hallo? Ja. Jeg går hen og afleverer prisen. Hvad er der hen så? Kommer du med? Jamen, jeg er på vej. Er det ikke fedt, du snart får den? Jo. Jeg er bare en god ven, jeg ved sådan noget, altså. Hvad skal du i morgen? Kommer du på i morgen? Ja, så laver vi også lidt YouTube der. Fuck, den stor kæmpe, mand! Det er jo helt ekstremt, den bitch, der står der, mand. Oh my fucking. Siger du ikke også det? Det er fordi mit headset, det virker ikke ordentligt. Nej, for så kan de ikke høre mig. Jo, tag det af, og de kan lige ved siden af dig. Nej, men det er mit stik. Det er slet ikke noget med.
Jeg mangler da ikke